Kan det at være HSP også blive en sovepude? Det, som jeg oplever, det er, at det faktisk især er andre, der synes, at det kan blive en sovepude at have HSP-trækket. At man sådan ligesom undskylder sig for ubehagelige ting eller så videre. Og jeg tror egentlig, at det forholder sig omvendt. At man netop må anstrenge sig mere for rigtig mange ting i livet. Og derfor er der også vældig mange særligt sensitive, der bliver ret seje, fordi de ved godt, at det er, altså de lever i en verden, der altså opleves mere overvældende. Og derfor, hvis man vil det samme, som andre vil, jamen, så skal man måske faktisk være klar over, at man skal sætte lidt mere energi ind i det. Så derfor tror jeg slet ikke på, egentlig på den her sovepude-teori. Men så er der et andet lidt sjovt spørgsmål, jeg har fået, det er, som kan sætte det her lidt i perspektiv, som er Maud i serien, tv-serien Matador. Var hun særligt sensitiv? Det, som jeg synes er interessant, det var, for de er, altså jeg vil lige opsummere den her rige bankfru, som sådan ofte lå inde i sin seng, og så kunne hun ikke det ene og det andet. Man kunne godt, der er nogle gange, jeg hører, altså det er virkelig, hun står for mange som et skræmmende eksempel. Nej, nu bliver jeg Maud-agtig med min sensitivitet, hører mange sige, ikke? Og der ligger der en eller anden stereotyp om, at hun trækker sig tilbage og undviger de vanskelige situationer i livet. Jeg tror hellere, det er der, hvor vi måske mere skal tale om det som angst, hvis det bliver en sorg. Altså, men angst kan man heller ikke engang sige er en sovepude, fordi det er jo dybt lidelsesfuldt. Det er jo fordi, at man faktisk oplever, at der er en fare forbundet med det. Så det her med en sovepude, nej, men hun var jo ofte i sit soveværelse alligevel, ikke? Så derfor så kan man jo godt få mistanken. Det, som jeg så synes, der er det rigtig spændende, det er netop det, som mange særligt sensitive oplever. Jamen, den mistanke, andre kan få om, hvad er det egentlig, de laver, når de trækker sig tilbage, fordi de er blevet overstimuleret. Ligger de derinde på deres sovepude, ikke? Og det er slet ikke sikkert, det er det, de gør, vel? Det kan faktisk være, at det er en langt mere kompleks aktivitet, som virkelig er dybt krævende, hvor man har bare indoptaget så mange indtryk, og nu er man i gang med at bearbejde dem og sortere dem. Og det er jo overhovedet ikke sovepudeagtigt, selvom man ligger med lukkede øjne og ser ud, som om man sover. Så jeg tror, at det der så også er spændende ved at tage sådan en som Maud frem, det er at kigge på den udvikling, der sker med hende igennem den tv-serie, som jeg tror, de fleste af os kender, der er, og ellers fordi at der måske kunne være nogen, der ikke gør, så vil jeg lige oprids, at hun især i starten af serien ligger inde i sit soveværelse. Og så sidenhen, så bliver det den 2. verdenskrig, og der er nogle jøder, der er truet ved at være i Danmark. Og hvem er det, der sætter en masse på spil for at hjælpe jøden til Sverige? Det er jo faktisk Maud. Og det er faktisk det, man så tit kan se, det er, at mange særligt sensitive, når de ved, at der er nogen, der er i nød, så går de ud. Og det kan godt være, at Elaine Aron siger, at man skal ikke ud i frontsituationerne, men der er rigtig mange særligt sensitive mennesker, der alligevel våger sig derud. Og faktisk overhovedet ikke sætter sig selv til side. Så jeg synes, at det er det omvendte, at der er en tilbøjelighed til et meget, meget stort engagement, og at man så nogle gange ser, at man brænder ud. Fordi at man virkelig lever sig ind i andres situation, og måske nogle gange lever sig så meget ind, at man også kommer til at tage nogle kampe, som man faktisk ikke har energi til. Og det ser jeg i hvert fald ofte for dem, der arbejder med mennesker. At der kan man tage måske lidt for meget på sig, og det er uanset om det er med børn eller ældre, eller en rolle som min som psykolog, at det er utrolig vigtigt, når man er særlig sensitiv, at være ekstra opmærksom på, hvad man tror, at man kan og ikke kan, og kende sine grænser. Fordi så er der bedre chance for, at man holder i længden. Og en anden ting er også at være mere opmærksom på, at man måske indoptager nogle af de stemninger, nogle af de indtryk og noget af den lidelse, andre har, og man sådan godt kan have brug for det, man kunne kalde at vaske tavlen rent. Og der er det den her tid til at være sig selv, uden at der er nogle krav, uden at der er andet, man skal, ind og sortere alle de indtryk, man har fået, og finde tilbage til sig selv, og så få det ud
fra sit system, som man ikke har gavn af at blive ved med at have med sig. Og der er det igen det, er det så en sovepude? Er man så doven? Eller arbejder man faktisk på højtryk? Og gør noget, der er rigtig nyttigt, fordi man kunne kalde det en vedligeholdelsesaktivitet. Det er ligesom, at man skal slibe en kniv, fordi hvis ikke man sliber en kniv, så vil den ikke kunne skære så godt. Og så kan man jo egentlig sige, at man egentlig ligger der og gør nytte på sin sovepude.